Hej YouTube. Hej YouTube. Vi vil gerne lige vise den her server, der hedder Dansk Epic Minecraft. Og så Felix, kan du lige lave det der 360, eller hvad du kalder det? Ja. Kan I lige læse den? Og hvis I vil læse den ordentligt, ikke, så kan I bare stoppe videoen. Ja, ellers må I lige komme ind på serveren, fordi ja, det er jo altså godt. Nå, lige meget. Så har vi ownersne og admin og sådan noget. Og vi bliver VIP snart. Ja. Skal vi lige vise borgen? Ja. Ja, skal vi lige vise. Vi flyver lige herhen til gatesene. Herhen har vi en shop. Shoppen. Og så har vi en, der hedder til templet. Skal vi gå ind i dem, eller skal vi bare lige vise borgen? Men vi viser lige først spawn, ikke? Ja, okay. Det er lige spawn her. Så kan man gå ned ad den her trappe herovre. Ja, skal vi lige prøve at flyve ind herinde? Jeg tror, det er shoppen, det her. Det tror jeg, det bliver shoppen. Jeg tror ikke, den er helt færdig endnu. Men den bliver snart færdig, tror jeg. Men ved du, hvor mange penge man starter med? Jeg kan lige se. Jeg tror, man starter med 0, faktisk. Og når jo owneren er lige der. Okay, så har vi her. Det er lidt fail det her, men jeg tror, de fikser det. Så har vi herinde, jeg tror bare, det er et lille hus. Er du med, Felix? Ja. Et lille hus herinde, hvor ja, det er bageren, får vi at vide. Herinde. Og så kan vi prøve at gå herinde. Jeg tror, der kommer nogen til at stå derinde. Så. Der har vi... Det er en smed. Ja. Jeg tror også, der kommer nogle møbler og sådan noget. Ja. Okay, det gør der. Der kommer møbler. Okay, så kan vi lige... Okay, ja, der kommer mange mere. Så har vi herovre. Det er en til gaterummet også. Rundt omkring. Jeg ved ikke helt lige, hvad det her er. Jeg tror, det er Templet. Okay. Ja. Træk et håndtag og stil dig under skib. Okay, jeg kom ned i edderkopspind. Ja. Okay, sådan der. Ja. Vi går bare op igen. Kom. Så kan vi lige vise til resten. Okay, så har vi fængslet herovre. Ja. det var en af vores venner, han røg herind. Det er en, der hedder Johan Holterman, som hedder Justin i virkeligheden, fordi han brugte flyaxe. Ja, det må man så ikke på serveren. Vi kan lige prøve at flyve ovenpå det. Se herovre. Simpelt. Okay, skal vi lige flyve rundt om spawn? Jo. Slottet. Det er det, der er indtil videre serveren. Men adminsene og sådan noget, de er helt vildt flinke, så jeg skal bare spørge om dem om noget, så tror jeg nok, I godt kan få tingene. De er i hvert fald rigtig søde. Ja, skal vi sige, det var det? Hvis vi skal sige, det var det. Ja. Jo, kom. Vi siger det, imens vi tager et varmt bad. Ja. Farvel, YouTube. Farvel.